Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det tirsdag den 10. oktober 2023, og lige nu der er klokken 20 minutter over 9, og jeg vågnede for en halv time siden cirka, sammen med min kæreste. Vil du godt sige godmorgen? Godmorgen. Jeg har det ikke overdrevet. Jeg er ikke helt på toppen. Hvorfor? Fordi jeg har fået fjernet en visdomstand. Ja. Yeah. Og det har ramt mig lidt hårdere end forventet. Jeg er blevet forkølet, og jeg er blevet sløj. Det er så sødt. Og det vil sige, at han heller ikke er stået op mega tidligt. Han har faktisk sovet sammen med mig. Og så har han inviteret mig på morgendate. Så i dag, der skal vi på morgendate på grød. Det er faktisk virkelig nyttet. Jeg håber stadig, at de har deres chokobowl. Også mig. Den smager godt. Så ja, planen i dag, den er egentlig bare, at jeg vil vlogge. Vi skal hygge os mega meget. Nu skal vi på grød. Senere skal jeg lige være sammen med Myrna. Jeg skal hjælpe hende med at tegne noget tøjtegninger til hendes uddannelse. I kommer i hvert fald med hele dagen. Jeg ved, at du er sulten, så skal vi hoppe op i noget tøj og komme afsted. Det synes jeg, vi skal. Okay. Lad os gøre det. Jeg er lige hoppet i tøjet, og i går var jeg inde i Nord-butikken, hvor jeg faktisk fandt den her mega flotte sådan zip-sweater-agtige zip-strik. Den er mega flot. Jeg kan virkelig godt lide sådan længden på den. Og så har jeg min Weekday Galaxy jeans på. De sidder seriøst så godt. Og jeg har min i en størrelse 28-32. Så ja, min kæreste og jeg, vi skal bare på grød, så det vil jeg glæde mig til. Så er man hoppet i dynejakkerne. For første gang i år, jeg har haft dynejakke på før, men det er første gang, du tager den på. Det er første gang, jeg har hoppet i dynejakkerne i år. Jeg synes, det er på side, jeg frøs rigtig meget sidst, da vi var til din underbuen. Ja. Yeah. Lommemang. Ja. Yeah. Outfit, det er også pænt, skal. Hvad har du på? Jeg har på en New Balance sko på. Så har jeg på fløjls karabukser på. En sort jakke. Jeg ikke lige har fået lukket nu. For Stone. Sandfarvet t-shirt fra Uniqlo. Klar til morgenmad. Morgenmad, og det smager sindssygt godt. Tak for morgenmad, skat. Og nu skal jeg egentlig bare hjem, og skal du skal på arbejde. Ja, nu skal jeg ned. Nå, jeg er kommet hjem nu, og min kæreste han er smuttet på arbejde. Han har sagt, at han først kommer hjem kl. 21, så det er lidt nederen. Men det var en hyggelig morgen, vi lige fik sammen i hvert fald. Jeg tænker, at jeg gerne lige vil gøre mig klar, og jeg plejer at få lavet lash lift og brow lamination hos Christina X Lashes, men jeg har ikke haft en aftale med dem i sådan en måned nu, og jeg har heller ikke en planlagt, så jeg tænker lige, at jeg selv vil prøve at lave min øjenbryn og farve dem og sådan noget der. Jeg har nemlig købt sådan nogle ting til at lave min øjenbryn, sådan et brow lift set. Det er lidt nuttet, det ser sådan her ud. Så jeg tænker egentlig, at jeg vil prøve at lave min øjenbryn. Det har jeg aldrig gjort selv, så det er lidt sjovt. Så venter jeg bare lige. Så er jeg tilbage igen om 10 minutter. Så er der gået 10 minutter. Vil du se det her af igen? Okay, jeg skal lige koncentrere mig, så jeg vender lige tilbage, når jeg ligesom har fået lagt det her farve på min bryn. Nu har jeg lige lagt farven på min bryn, og de siger, at man skal have den på i 10 minutter, men jeg tænker, at jo længere tid du har den på, jo mørkere bliver det omvendt, ikke? Og jeg vil gerne have det mørkt, så jeg tænker, at jeg lægger det på 10 minutter. Jeg glæder mig til at have øjenbryn igen. Ej. Så er der gået 10 minutter, og det skal fjernes, og det er altså meget spændende, fordi at... Det bliver spændende, det her. Hold kæft. Nej, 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 nej. Det er jo kommet på min hud. Nej, nej, nej. Ej, se hvordan det ser ud. Ej. Oh my god. De bliver godt nok mørke. Det havde jeg ikke regnet med. Men det kan jeg også godt huske, når jeg selv får lavet det her, så er de også sådan meget voldsomme lige i starten, og så går der lige sådan en dag eller to, og man kan lige komme i bad og sådan noget der, og så er de egentlig fint nok. Fordi så fjerner farven, der har lagt sig på selve huden, så også sådan, så det kun er sådan brynhåren, der også er farvet. Altså, det er til at overleve. Done. Nå, men status er i hvert fald, at klokken den er blevet 12.28, og jeg har lige sat mig, fordi jeg tænker lige, at det vil gøre mig lidt klar. Først og fremmest, så vil jeg lige plukke nogle af mine brynhår, fordi det er sådan farvet mine bryn, så kan jeg bare lige se, at de trænger. Åh nej, det gør så
fucking ondt. Jeg hader virkelig at få plukket bryn. Altså, jeg kan slet ikke klare det. Jeg synes seriøst, det gør så ondt. Men hvis jeg skal få plukket bryn, så kan jeg helt klart bedst lide, at jeg selv gør det. Fordi at jeg har prøvet sådan, hvor de hiver dem ud langsomt. Og det gør bare pisse ondt, og jeg sidder og ligger der og græder. Men jeg synes faktisk, det er mega flot, når man lige får sådan plukket lidt op her, fordi det giver faktisk sådan lidt et facelift. Nå, men klokken den er faktisk allerede blevet 1:30. Jeg har siddet og lavet lidt computerarbejde, det har jeg bare ikke lige set. Jeg er faktisk i gang med noget mega spændende, og det er faktisk fordi, at jeg er i gang med at ansætte en pige som personlig assistent. Og det bliver bare vildt spændende, men det er fordi, jeg gerne vil have en hjælpende hånd til både sådan min Instagram og min TikTok og sådan noget. Fordi jeg vil gerne starte på TikTok. Jeg vil i hvert fald bare begynde at lave lidt TikToks og sådan noget. Fordi det er bare et kæmpe medie, som jeg ikke rigtig bruger. Altså jo, jeg har nogle sådan få lolleren TikToks, hvor jeg bare føler den lidt til noget musik. Så det bliver mega spændende. Jeg har sådan mødt hende før, hun virker mega sød. Og jeg er i gang med at lave sådan en samarbejdsaftale og en ansættelseskontrakt. Det lyder mega formelt. Det kommer det ikke til at være. Det kommer til at være sådan meget uformelt, men ligesom bare så man ligesom har noget på skrift-agtigt. Og jeg skal faktisk også vise jer noget mega fedt, synes jeg selv. Jeg har nemlig fået en pakke fra Parfumado. Parfumado? Jeg tror, det er sådan, man siger det. Det er i hvert fald noget helt nyt, som lige er blevet lanceret i Danmark. Jeg gør lige her, der står der, we send you some love. Ej. Og så har vi 3 parfumer her. Den her video er jo lavet i samarbejde med Parfumado. Og hvis du er også en, der godt kan lide at dufte godt og generelt rigtig godt kan lide parfumer, men måske synes, det er lidt svært at finde en god parfume, eller bare rigtig gerne vil sådan prøve noget nyt, fordi nu har du haft den samme parfume i 8 år, så du ved. Men vi ved også alle sammen godt, at det godt kan være lidt svært at finde en ny parfume, især over nettet. Sådan, man ved ikke helt, hvad man skal vælge, fordi altså, man ved jo ikke, om den dufter godt, om man selv synes, det dufter godt. Så Parfumado, det er et abonnement, som du abonnerer til, hvor at du hver måned får tilsendt sådan en her parfume. Og de kommer altså til at se sådan her ud. Jeg har altså fået tilsendt de her 3 parfumer, og det er altså mega spændende, fordi det er nogle parfumer, jeg aldrig har duftet til før. Men det er altså de her 3 parfumer. I sådan en parfume her er der nok til 4 sprøjt i 30 dage. Det vil sige, at du faktisk kan bruge sådan en her op på en måned, og så får du altså tilsendt en ny. Og vi ved altså godt, at parfumer de er mega dyre, hvis man skal ud og købe sådan en hel en. Så det er måske til dig, som godt kunne tænke dig at prøve noget lidt varieret, og måske prøve dig lidt frem til, du finder sådan din favoritduft, eller bare generelt godt kan lide at dufte noget nyt hver måned. Og nu sagde jeg jo, at jeg aldrig havde duftet det dem her før, så jeg tænker sikkert, hvorfor er det så lige de her, du har valgt. Men det er simpelthen fordi, at inde på deres hjemmeside, som er mega smart og overskueligt, der kan du teste en parfumetest. Så du kan ligesom svare på nogle spørgsmål, og så finder den altså nogle parfumer til dig. Og det synes jeg bare er mega smart, fordi nogle gange, når man er sådan, når hvilken skal jeg vælge, jeg ved jo ikke, om det er en duft, jeg godt kan lide. Så tager du altså bare den her test, og så får du en masse parfumer anbefalet. Jeg glæder mig virkelig meget til at prøve de her 3. Sådan en subscription hos Parfumado, det koster 126 kroner om måneden, hvor du altså får en valgfri parfume sendt. Og jeg har altså også en rabatkode, hvis det her lyder som noget for dig, eller noget, som du egentlig godt kunne tænke dig at prøve af. Men du kan gå ned i min beskrivelsesboks og trykke på linket. Og her kan du altså få din første måned for kun 63 kroner med min rabatkode MASSEN50. Og så skal det altså også lige siges, at de har over 550 forskellige sådan luksusparfumer inde på deres side. Der er altså også alle de der populære parfumer, som man kender. Og hvis der for eksempel er en parfume, som du ikke lige har fået taget dig sammen til at gå ud og bruge dyre domme på, fordi du lige vil teste, om det er en parfume, du sådan kan bære, eller om du overhovedet kan lide at dufte til, så kan du for eksempel prøve den af ved første måned med min rabatkode, sådan så du får den til kun 63 kroner. Og så får du altså sådan en sej lille parfume her, hvor der er til en hel måned. Altså cirka 4 sprøjt hver dag i 30 dage. Og vi snakker altså alle de der parfumer. Og hvis nu du ikke har lyst til at have et abonnement længere, eller måske bare lige synes, okay, nu har du lige for mange parfumer, du har heller ikke lige brugt parfumer hver dag og alt sådan noget her, så er det altså mega nemt bare at gå ind og aflyse din subscription, eller bare sætte den på pause. Så ja, hvis du står i en situation, hvor du sådan, okay, nu har jeg nok parfumer, nu behøver jeg ikke en næste måned, så kan du bare sætte den på pause, så kan du bare starte igen, når du har lyst. Men I kan i hvert fald få første måned for kun 63 kroner, og herefter vil det i hvert fald være 126 kroner. Men så er det jo også lidt spændende og lidt luksuriøst for dig, at du hver måned får sendt sådan en her parfume. Det smarte ved de her parfumer er, at du jo også kan have den med på farten. Du kan bare have den ned i din taske, og den er altså også kvalificeret igennem lufthavn security. Så nu kan jeg altså ikke vente længere. Jeg vil rigtig gerne dufte til dem her, fordi jeg har jo taget deres tester inden, så jeg glæder mig til at sådan dufte, om det faktisk er rigtigt. Om det er dufte, jeg godt kan lide. Nu ved jeg ikke lige, hvilken parfume der er hvilken. Nå! De er faktisk allerede sprayet på. De dufter i hvert fald de her kort. Der står også, spray here to remember. Man åbner den egentlig bare ved at skrue. Den dufter fucking godt. Den dufter virkelig godt. Hvad er det for en af dem? Jeg tror, det er den her Amé parfume. Om bag det her kort, så kan du også se, om den er citrus, fresh eller hvad den er. Der står også her, at den er mere sådan til den friske side. Og så kan man også scanne den her QR-kode for at sådan se flere parfumer, der minder om den, hvis man for eksempel rigtig godt kan lide den her. Den dufter faktisk seriøst godt. Det er sådan lige min duft. Vi prøver lige den anden her.
Og ja, den er meget mere sådan, den dufter lidt af natur. Er det den her? Ja, det er 100% den her. Der står nemlig woodery, sådan lidt af wood natur. Det her kender jeg faktisk ikke, det her mærke, men den hedder Bon Parfumier. Jeg kan ikke udtale fransk. Så må den sidste parfume være den her, og den er også nede i den der mere woody familie, men det er med både floral musk og white flowers. Jeg skal ikke spraye det, hvor jeg har sprayet før. Den er meget sådan blomstret, men det kan jeg faktisk også rigtig godt lide. Den dufter altså også godt. Og det er det der Narciso Rodriguez. Men det er deres For Her parfume. Ej, jeg skal have dem her med til Myrna, så hun også skal dufte til dem. Men det her, det er helt klart min yndling til de tre, jeg har fået sendt her. Det bliver mega rart bare sådan at have den i tasken. Jeg rater den her 10 ud af 10. Den dufter seriøst godt. Og det kunne være, at jeg aldrig havde fundet den her parfume, hvis ikke jeg havde haft Parfumado subscription. Det er i hvert fald bare en kæmpe anbefaling til jer. Jeg kan vildt godt lide det her koncept, og jeg synes også, det er mega billigt. Så man får sådan nogle luksusparfumer på farten, og det er jeg glad for. De har faktisk også sendt mig et mega sødt kort her, hvor de skriver, at de er glade for at samarbejde med mig. Jeg er i hvert fald mega glad for dem her. Jeg tænker lige, at jeg lægger en lille bitte let makeup. Ikke fordi det er noget vildt, jeg skal jo faktisk bare hjem til Myrna. Og så har hun lige skrevet til mig, at hun handler ind til toast, så det glæder jeg mig til. Så kan vi lige spise lidt frokost sammen også. Nå, men jeg vender lige tilbage, efter at jeg lige har lagt en lille makeup. Nå, men jeg har lige fået gjort mig klar, og klokken den er nu lidt i et, så jeg tænker bare, at jeg vil hoppe ned på min cykel og få cyklet mod Katrina. Så tager jeg også lige mine parfumer med, så hun også kan dufte til dem. Så kan hun sige, hvilken der er hendes yndlings. Men altså, det er jo så smart, at den bare kan være nede i ens taske. Det er jo genialt. Nå, men nu er jeg klar til at cykle mod Myrna, så jeg vil egentlig bare hoppe ned på cyklen, og så skal vi lige en smuttur ind til Indre By. Hey, hej Sas. Hallo. Hej. Vi er så kommet her igen. Endnu en jakke. Ja. Den er så fint, din hue. Tak. Det er Hækle, Hanna, der har været i gang. Åh, dufter sådan rigtig af hjem. Er det ikke rigtigt? Jo. Ej, der er hyggeligt her. Selvom jeg lige omrokeret lidt nu. Jeg ved ikke hvorfor. Vi skal lige have rundt solfag tilbage. Men nå, det har vi lige fået gjort. Det var de der skåle og kopper, jeg fik i fødselsdag. Ej, det er min fødselsdag. By the way, hvis I kan se den Myrnas fødselsdagsvlog, hvad jeg vil sige. Jeg vloggede hele sidste uge, så hvis I kan se den. Det er blandt andet, hvor jeg er til Myrnas fødselsdag. Så kan I gå ind og se den. Jeg har lige fortalt Katrine om det her Parfumado-koncept. Vil du dufte til dem? Mm. Jeg tog sådan en tester ind. Man kan tage sådan, så finder den lige dufte, der sådan passer til det, du har valgt. Nå, jeg har en sige sådan, jeg kan godt lide sød parfume, yeah. Jeg kan godt lide frisk parfume eller sådan noget. Ja, der er den her. Den her dufter lidt af den der Narciso, ja, eller hvad? Ja, er det den? Ja, 10 point til mig. Jeg har de her tre. Ah. Det er den her, du. Det er den der, ja. Det her er min yndlings. Det er den gule. Den dufter så godt. Det er faktisk den, jeg vil have på i stedet. Ja, den er god. Ej, de er gode. Så er der 4 sprøjt til 30 dage. Der er faktisk ret meget i. Ja. Det er meget cute, det er taskestørrelse. Ja, exactly. Og så har jeg købt det af. Ej, er det ikke smart? Jo, mega smart. Fordi vi laver rigtig meget toast herhjemme. Efter vi har fået den her panini-grill. Men det er mega smart, så behøver man ikke en klat smør. Så kan man bare gøre sådan der, og så fordeler det sig jo godt. Ja, men synes du, man gør sådan her, ikke? Ja. Man gør det ikke på toasten. Nej. Hey. Perfekt. Så vi vil lige få lavet sådan noget toast, noget kyllingebryst og noget ost. Yes. Så kan de ligge og lykke. Så er der toast. Mums. Mums. Den har jeg tegnet. En i Illustrator. Så jeg skal hjælpe Katrina med hendes lektier. Fordi Louise er bare lidt bedre til at tegne, end jeg selv er, må jeg bare indrømme. Så jeg skal tegne det her ned på noget papir. Skal jeg bare tegne det der ned her i hjørnet? Du tegner bare, hvor der er plads, så længe det ser sådan nogenlunde lige ud, du ved, ikke? Mm. Så kan det måske være 1, 2, 3. Og hvis folk er nysgerrige på, hvad det er, kan tænke her med uddannelse som, så er det designteknolog. I Sustainable Fashion Tech. Ja. Tror jeg, det tegner? Må jeg komme med en indskydelse? Ja. Ja, hvad? Følger med på dine sociale medier ude på din skole. Ja. Hvis du laver en video nu med Louise, hvor du sidder og skriver din opgave, hvordan tror du så, at den bliver taget imod? Altså, når jeg har afleveret den, så er det for sent. Jeg når at aflevere den, inden den video kommer op. Det er okay. Jeg snyder ikke. Jeg er bare meget tidspresset, og jeg får meget god hjælp. Det er sådan, det er. Jeg troede også, vi skulle tegne sammen, men nu har jeg fundet ud af, at det er mig, der skal tegne. Vi lige hustler. Ja. Jeg har jo prøvet på vandet. Det er jo ikke særlig godt. Ej. Ja, det er så det mig. Dig? Det er så mig. Er du fede dårlig der? Jeg har ikke filmen. Ja, så vil jeg så lige have lov at sige, at den har forvrænget mig lidt. Jeg føler ikke selv, jeg har sat den ud. Har du tape på brystet? Nej, det er bare noget, den selv har lavet. Nå, den har bare lagt en pH på dig. Så har jeg lige lavet nogle bukser der. Ja. Det er de bukser, jeg skal sy i aften. Nej, ja. Det ser vildt sejt ud. Ja. Så jeg vil lige tegne færdig. Hår, har du viskelæder? Ja. Nej. Jo. Okay. Nej. Jo, måske. Vi finder ud af det. Så
at der er blevet tegnet ting og sager. Yes. Så nu er vi færdige. Det var det. Ja. Tak for hjælpen, du. Tak. Det var så lidt. Den her har Myrna selv designet. Overvej egentlig, hvor sej den er. Sådan en sej pufferjakke. Jeg kan godt lide, den går sådan op i halsen. Mm. Med lommer og sådan. Den ser sej ud, også længden på den. Ja, den er sådan cropped. Ja, meget flot. Jo, tak. Tænk, hvis alt det tøj faktisk blev virkeligt. Ja. Så skal vi i stofbutik og Panduro. Ja. Købe stof på og garn til Louise, fordi hun begyndte at strikke hækle. Strikke hækle? Hedde det strikke, eller hedde det hækle? Hækle. Hækle. Yes. Så følg med. Ja. I ved, når pufferjakken er på, så er det fall. Ja. Hey guys, jeg hopper så lige ind i den her video her, fordi at i dag der er det mandag den 16. oktober, hvilket vil sige, at presale til juletuben er nu officielt skudt i gang. Jeg er en af de 12 YouTubere, som er med i den her julekalender. Det er en julepakkekalender med 24 lover, og som I kan se, så har jeg både love 3 og love 18. I alle de her lover vil der være alt muligt forskelligt, som hver især sådan indikerer vores YouTube-kanal. Det vil sige bare sådan små sjove ting, så hvis du er en ægte YouTube-fan, så vil jeg helt klart anbefale dig at gå ind og forudbestille den. Her. Det er Jackie Klink og hendes far, som ligesom står bag alt det her, og så er vi ligesom nogle YouTubere, der er kommet med på projektet. Der vil i hvert fald være link ned i beskrivelsesboksen, og så vil jeg også lige link til Jackie Klinks YouTube-video, hvor hun ligesom forklarer lidt mere om det. Og lige nu der er julekalenderen altså også på tilbud, hvilket vil sige, at hvis du bestiller den her inden den 31. oktober, så vil du altså spare 100 kroner og få gratis fragt. Jeg synes i hvert fald, det har været et sjovt projekt at være med på, og det er mig lige så elskede jeg julepakkekalendere, så det er også en lidt en drøm, der er gået i opfyldelse. Men jeg kan i hvert fald bestille den inde på juletuben.dk, og det vil jeg egentlig bare lige sige til jer, så lad os egentlig bare fortsætte i vloggen nu. Åh, man kan ikke puste næse, når man har makeup på. Får man helt hvid næse, hvilket minder mig om, at jeg en dag havde pusset næse på natklub, så følte jeg, at al min makeup var faldet af min næse. Så jeg følte, at jeg havde en helt hvid næse, og så stod jeg og snakkede med nogle mega søde piger, der kom hen og var sådan, ah, vi ser din video og sådan noget der, og vi sad faktisk sådan, eller vi stod ude i sådan rygeren og havde en mega hyggelig snak. Og så spørger jeg dem sådan, ej, har jeg helt hvid næse? Og de sådan kigger lidt underligt, kan jeg godt fornemme, og de sådan, nej, det har du ikke. Og så siger jeg det senere til min kæreste, som også var der den aften. Det her er sådan over et år siden, det bliver været ret lang tid siden. Så sagde jeg sådan, at jeg havde spurgt dem, og så sagde han, ej, det har du ikke. Så siger jeg, jo, så siger han, det lyder jo så forkert. Altså, som om at... Acting. Og jeg var sådan der, fuck, det var nok derfor, de sådan kiggede lidt sjovt. Ej, hvor er det kikset. Så lyder det rigtig, som om jeg havde været sådan der, ej, jeg ved næse. Som om det ville sejt eller et eller andet, altså, I ved, hvad jeg mener. What the fuck? Og jeg var bare sådan, det var sådan noget, der fik mig til at ligge søvnløs i flere dage efter, altså, ej, hvor var det pinligt. Men det kan misforstås, det var vildt bare, fordi jeg havde pusset næse, og jeg følte, min makeup var faldet af. Og det var derfor, jeg spurgte, om jeg havde en hvid næse. I hvert fald, jeg kommer hjem nu, klokken den er 17. Skjold, min kæreste, han kommer først hjem klokken 21. By the way, han hedder Skjold. Der er mange, der ikke ved, hvad han hedder til fornavn. Og sådan, hvad hedder din kæreste rigtigt? Og sådan, han hedder Skjold. Det er hans vildt navn. Så, han kommer først hjem kl. 21, og så tænkte jeg, hvad skal jeg lave til aftensmad? Men så kom jeg i tanke om, at jeg har noget i fryseren. De har nemlig fået æbleskiver i Netto, så jeg tænker, at jeg vil lave æbleskiver. Jeg har tændt ovnen. Nu sætter jeg lige noget vand over. By the way, så har jeg sådan en følelse af, at der er en mindre forkølelse på vej. Eller jeg har det sådan lidt, jeg frøs så meget i går, og så i nat. Frøs jeg også helt vildt, så jeg vågnede med sådan lidt ondt i halsen. Det der, hvor det gør lidt ondt, når man synker. Og så i dag, der har jeg bare været sådan snottet og sådan ikke... Jeg har haft en lille bitte smule tryk på hovedet. Det kan selvfølgelig også være min kæreste, der har smittet mig, fordi han jo er lidt sløj. Men det er på grund af hans visdomstand, så sætter det gang i et eller andet. Ej, jeg har savnet det her. Og så har jeg selvfølgelig også flormelis og hindbærsyltetøj. Nå, jeg vender lige tilbage, hvad jeg har lavet det her. Det er simpelthen løgn, det her. Jeg ved godt, at I alle sammen er misundelige på mig lige nu, og jeg ved ikke lige, hvorfor det bliver så mange æbleskiver. Jeg tænkte bare altså, hvorfor ikke? Og jeg er faktisk virkelig sulten også, så. Men jeg har tænkt mig at se noget Robinson, der kom et nyt afsnit ud i går. Og så har jeg tænkt mig at hækle lidt på en hue. Skal vi lige smage det her første gang? Og de dufter søs af sådan en jul. Mm, jeg elsker æbleskiver. Ej. Så kan jeg lige lidt flormelis på buksen. Mm, det er simpelthen for godt. Ej, hvor det lækkert. Det bliver hyggeligt. Okay, så jeg har fået spist nu, og det smagte sindssygt godt. Men 10 var også lige overkanten, ikke? Jeg tog den her snap, det er løgn. Så min kæreste sagt, at jeg skal
gemme nogle æbleskiver til ham, så jeg tænker bare, at jeg sætter nogle i ovnen, når han er på vej hjem. Og klokken er i hvert fald blevet 18, og det, jeg tænker, skal være min aftenaktivitet, det er hækle. Hvis I har set mine andre to vlogs, så ved I, at jeg er begyndt at hækle. Jeg blev faktisk færdig med den her hue, som er sådan en bucket hat. Men jeg er virkelig ikke tilfreds, fordi at, altså, jeg lærer hele tiden. Det her var min første hue, og den er så grim. Men det er, fordi den er alt for stor. Altså, den er alt for stor. Det ligner en militærhat. Måske Hagrid ville kunne passe den. Så lavede jeg den her, som er sådan en stribet, som I kan se. Men jeg lærer, som sagt, hele tiden. Jeg synes faktisk, den er virkelig, virkelig flot. Det, som jeg ikke gjorde, det var, at herinde, når man skifter farve, så er der også nogen her. Og dem fik jeg ligesom ikke hæklet med. Så jeg havde ligesom bare en masse af sådan nogle her lange snore, som jeg ikke fik hæklet med, når jeg hæklede rundt. Og som I kan se her, fordi man hækler i sådan en spiral, så passer de ligesom ikke her i siden. Men nu har jeg lige fundet en YouTube tutorial med en pige, der også laver stribet, og hun fortæller ligesom, hvordan hun gør. Både sådan, så man ikke får det her, hvor at striberne er forskudt, og hvordan man får hæklet dem her sådan ind, så man ikke har sådan nogle her. Også fordi, hvis jeg så klipper dem af, så kan det nemt gå op. Man skal ligesom sådan secure dem. Og plus, den her, den blev lidt for lang. Jeg kan ikke helt forklare det, men altså, den er jo meget sød, men jeg kan bedre lide. Jeg kan ikke helt forklare det, men man lærer i hvert fald hele tiden. Jeg har faktisk også fået sindssygt mange beskeder på, sådan, om jeg har nogle opskrift til det, eller om jeg selv kan vise, hvordan man gør, og om jeg kan fortælle, hvilke YouTube-tutorials jeg så. For det første, hvis I har set min Berlin-blog, der gik jeg ind i en shop, der hed KnitKnit, hvor jeg købte 2 ruller garn og 2 sådan nogle hæklenøgler. Og det skal lige sige, at jeg anede ikke, hvordan jeg hæklede, så jeg gik ligesom hjem, og så prøvede jeg bare først at søge på sådan how to crochet, altså sådan en nybegynderguide, sådan bare. Og når man søger på engelsk, så kommer der meget mere op. Prøvede egentlig bare først at lære at sådan hækle, sådan, så jeg vidste, sådan, hvordan man gjorde med den der nål, altså den der hæklenål, fordi min mormor har også prøvet at lære mig det, men der kunne jeg slet ikke forstå, hvad hun gjorde. Jeg forstod slet ikke, og hvad, og hvor skal min denne finger være, og hvor. Så det gik totalt galt. Men så sad jeg ligesom herhjemme, og så lærte jeg det faktisk, så jeg sådan godt kunne finde ud af at sådan lave masker og hækle og sådan noget. Og så prøvede jeg egentlig bare at søge på bucket hat tutorial, altså sådan crochet bucket hat. Buckle? Crochet bucket hat tutorial. Og så kom der bare en masse op, og det er egentlig ikke, fordi jeg har sådan en specifik video. Først og fremmest skal man lære at hækle, før man begynder at se de her tutorials. Fordi i starten så prøvede jeg bare at se en tutorial, og jeg forstod ikke noget. Det gik alt for hurtigt. Jeg vidste ikke en skid. Så først og fremmest så synes jeg, at du skal lære at hækle. Så skal du lære at lave en magic circle, og så kan du se en tutorial på det. Jeg har brugt den her tutorial til min allerførste fuge, eller sådan hæklet. Bare fordi jeg sådan forstod, hvordan man skiftede garn, og sådan generelt, hvordan hun gjorde noget med, at man skal sådan increase. Det er meget talleri. Det finder jeg ud af. Nu regner det meget. Ej, var det sådan, det er virkelig blevet efterår. Men den video, som jeg lige har set, hvor jeg lige lærte det nye der, det er den her video. Og jeg ved altså heller ikke, hvordan man læser opskrifter. Det skal jeg også lige lære mig. Men i hvert fald, jeg lærer hele tiden noget nyt. Og nu tænker jeg faktisk, at jeg vil begynde på en ny af de her huer, hvor jeg ligesom gør det på den rigtige måde. Så det tænker jeg, vil gøre. Hvad jeg skulle have pandelampen fra. Min kæreste har en pandelampe. Man skal bruge lys til at se de der små. Altså, det er vitterligt sådan noget. Det er lidt svært. Så min kæreste kom med den fabelagtige idé, at jeg kunne bruge den her. Så jeg rent faktisk kan se noget, når jeg hækler. Kan I se? Så kan man se det tydeligt. Så ja, det er sådan her, jeg sidder og bruger min aften. Men jeg synes, det er mega hyggeligt, og så tænker jeg, at vi tager Robinson imens. Så skal jeg lige kunne slukke den her fætter. Og så skal det også lige siges, at jeg virkelig gerne vil filme en tutorial, men jeg skal lige lære det ordentligt. Altså, jeg skal lige være sådan god til det. Forstår I? Jeg vil egentlig bare lige gå i gang, og så kan jeg lige opdatere med, hvor langt jeg når. Klokken den er blevet præcis 8:45, og status er, at min kog er kommet hjem fast i 9. Det er long, long time. En flot bordskål. Bordskål? Se, jeg gør det, og den her gang, der er det slet ikke lige så forskudt. Altså, cirklerne ligner, det er en hel cirkel, og så er der ikke alle mulige snore heromme bagved. Nå, men klokken den er blevet 21:50, men i hvert fald, jeg skal egentlig bare fjerne min makeup, så skal jeg børste mine tænder, og så går jeg ind i sengen, og så skal jeg egentlig bare læse min Harry Potter-bog. Jeg er begyndt at læse alle bøgerne, de er faktisk mega, mega gode, så de kan i hvert fald anbefales. Men hvis I ser det hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv æbleskiver. Så ved jeg nemlig, at du har set det hele vejen hertil, og det vil jeg selvfølgelig takke dig for ved at like din kommentar. Og hvis du ikke abonnerer på min kanal i forvejen, så husk at gøre det, fordi der er faktisk mange af jer, der ser mine videoer, der ikke abonnerer på mig. Og så har jeg det ikke mere at sige, end at jeg selvfølgelig håber, at vi ses på næste mandag, og i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej!